Hej sammen, og velkommen til I Have med Kim. Det er onsdag, når I lige har set den sidste uges video. Og det har været varmt hele dagen, så det her, den er næsten syv, fordi at, det der med at være ude i varmen, det siger mig ikke noget, når man ikke kan lave noget af det. Det er sgu for varmt til. Så derfor så er jeg også kommet ud nu, og jeg har været derinde og gamer sådan lidt indtil da. Det vi skal i dag, den der del skal væk. Den der del får lov til at blive, men den der del den skal væk. Så skal vi ned og have, jeg ved ikke, om I kan se. Som I kan se, så står poserne, de står her stadigvæk. Så vi skal ned og have den der del samlet op. Og så skal jeg nok have slået noget græs, så skal vi fjerne det der. Og så i morgen, eller en af, ja, det ved jeg ikke lige, hvornår det bliver, men i hvert fald inden det her afsnit kommer ud, der skal vi så til Odder med de der poser og smide dem ind på genbrugspladsen. Så ja, det er sådan set egentlig det, vi skal. Men lad os få spillet introen, og så finder jeg lige det der skal bruges til. Den der. Så vi lige kan se, om det kan være, vi kan bakke den ned. Det kan være, vi skal skrue den ud. Vi ser på det. Jeg har taget den her skruetrækker, for den tror jeg, den passer til den nederste. Det er vist den eneste, der sidder fast. Så den, den fjerner jeg, og så prøver jeg lige at se, om jeg kan løfte selve døren af derovre. Men det hele det bliver sådan en lille bitte timelapse, eller lille. Nu får vi se, hvor lang tid det kommer til at tage, hvor I ser mig pille det hele fra hinanden. Så fik jeg døren ned, den ligger her. Jeg har lige prøvet med den her, den nye skruetrækker, sådan at vi skulle have det der sæt, om jeg kan skrue beslag og sådan noget af, for det tænker jeg faktisk, det kunne være en rimelig god idé. Så det vil jeg gå i gang med, fordi at indtil videre så er det lykkedes, og skulle der så sidde et enkelt skrue tilbage, herregud, så finder vi ud en løsning til det. Men ja, jeg går i gang med at skrue det her af, og det gør jeg off-cam, så kigger vi på det bagefter. Ja, så fik jeg klaret det, og hvis der er nogen, der undrer jer over, hvad der skete lige med vinkelsliberen, for det havde jeg sgu ikke sagt noget om, så er det simpelthen fordi, at herover der sad et beslag ligesom det der. Og det kunne jeg godt lige se, hvis vi lige kom til at falde over, så derfor så skar jeg det af. Det er... der er en lille del af det. Det er stadig varmt, kan jeg mærke igennem handskerne. Der er den store del af det. Det jeg skrev af, som I kunne se på timelapsen, og så den sidste del, den har jeg der. Den stikker en centimeter eller sådan noget op, men jeg må se, om jeg tager den på et andet tidspunkt. Lige nu tænker jeg ikke rigtigt, det er så vildt nødvendigt, men lad os nu se. Skal jeg lige se, hvad fanden jeg lige gør herovre, hvordan vi lige får det til at se godt ud. Eventuelt stiller noget der. Jeg har begyndt at tænke på, om jeg skal lave et eller andet over her. Fordi at trillebøren, den står jo her. Og den står sådan, så den er nede om det der. Men problemet er bare, at lidt udenfor, der ser det sådan der ud. Så det drypper ned på trillebøren, og derfor så er den... så er der rustpletter den gang imellem, eller nogle steder. Og dem vil jeg egentlig gerne af med, hvis man kunne det. Det var ikke alle skruer og sådan noget, jeg fik pillet ud af det der, så det står bare lige der og hygger sig lidt. Så regner jeg med, at vi på et eller andet tidspunkt, og der kommer lige til ryk i mikrofonen, sorry. Så regner jeg med, at på et eller andet tidspunkt lige så stille bare går lige og skruer det ud, mens det står der. Og så kan vi køre det på lossepladsen eller gøre et eller andet. Så har jeg fundet den her. Den her snegl, der måske er størknet. Men det skal vi altså ikke... Vi er jo dyrevenner her i... nu begynder der at komme noget her. Vi er jo dyrevenner her i butikken, så... vi stiller den et eller andet sted hen. Her måske. Så står den der, så har den muligheden for selv at kunne kravle videre, hvis det nu skulle være det.
hold nu op, græsset er egentlig blevet langt. Men ja, det skal jeg kigge på, når jeg har været nede og rydde op. Og så, hvad hedder det? Hækaffald sammen. Marken trænger også til en tur, men det er ikke i dag. Jeg går ned og tager hækaffaldet, og så slår jeg lidt græs, og så tænker jeg faktisk, at det er det. Når jeg lige har ryddet op efter mig selv, fordi det roder faktisk lidt her. Fik jeg ruttet det derude. I så, jeg gjorde det ved den ene. Sækken lige står her, klar til at komme ned i bilen. En af dagene, sådan, så vi kan komme ind med det. Og nu er det så blevet slået græstid, så lad os lige gå op og finde stigermusen. Jeg skal lige have flyttet stativet der, det står i vejen. Det skal om på sin plads. Og ja, så er det bare lige at sige, hvis I nu synes, at jeg rokker lidt mere rundt i dag, end jeg plejer, så er det fordi, at som mange af jer nok ved, så er jeg ret begejstret for Sabaton, det svenske power metal band. De har jo lige udgivet et nyt album. Det kom i sidste uge. Jeg fik det i mandags. Det hedder The Great War. Så det handler om 1. verdenskrig, og der er nogle rimelig svedige numre. Blandt andet den, der hedder Seven Pillars of Wisdom. Det er... Gå ind og tjek den ud. Hvis man er til sådan noget hårdt musik, uden at det bliver growl, så går jeg og tjek Seven Pillars of Wisdom. Det er den ondeste guitar, jeg personligt nogensinde har hørt. Den bedste, det kan så diskuteres, men den ondeste, det er den, der lyder, den lyder så voldsom. Så gå ind og tjek den ud. Men ja, jeg vil finde stigermusen, lige filme lidt, mens jeg skal over og slå græs, og rocker til lidt Sabaton. Ja, så har jeg fået slået alt græsset. Det var lige ved at gå galt, fordi stigermusen lige pludselig så tabte hun power. Så satte jeg den på choker. Der kunne den godt køre lidt. Så begyndte den lige pludselig at gå i stå på choker. Så satte jeg den op i det gear, den plejer at være i. Så kørte den så normalt igen. Så der ved jeg ikke lige, hvad der skete. Det er godt, at vi lige skal holde lidt øje med det. Men det var alt for i dag. Jeg vil gå ind og smide det her på computeren. Så jeg er klar til at filme det næste, når vi på et eller andet tidspunkt skal ind med de der sækker der. Så ind til det tidspunkt. Så må jeg have det. Ja, så er det blevet fredag, og de der sikker der, de står der nu, men det gør det ikke så meget længere, fordi vi skal ned og have dem i bilen. Det filmer jeg ikke lige, jeg har ikke givet at tage stativet med ud. Så vi går i gang med at putte dem i bilen, og så kører vi ellers mod Odder, der kommer nok en lille bit af timelapse, og så i dag der tror jeg bare lige at filme, og så siger, at nu har vi afleveret det, og viser bilen er tom. Så er vi kommet på genbrugspladsen, og jeg skal til at tømme de her, så vi ses bagefter. Ja, så er vi kommet hjem igen. Det var ikke fordi det var så meget, vi fik filmet derinde, men det havde jeg også sagt, fordi jeg har sgu set meget stort at tømme de der poser så mange gange. Og så havde vi radioen kørende, fordi vi skulle lige gætte noget. Vi var lige med en gættekonkurrence på P4. De har sådan noget her om sommeren, hvor de er ude og er nogle forskellige steder, så får man nogle ledetråd, så skulle man gætte. Og ja, der gik egentlig rimelig hurtigt ind, så fandt jeg ud af, at det var Samsø, og det er nærmere bestemt, hvor ballen de stod i, og jeg er jo derovre fra. Så derfor så var vi lige med i det. Men vi er i hvert fald hjemme igen. Han er gået derop. Bastian er derop. Og ja, skal vi bare sige, at vi ses ved igen i næste uge, det synes jeg da. Og indtil da, så må jeg have det, som jeg ser ud. Ganske fantastisk. Hej hej!